Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Casiot. Her fandt I en super smart støvle, lavet i det her rustikke skin. Den er sort, og det er sådan noget lidt kraftig skin, så det har altså rigtig fedt look. Passer godt til den brede blokhæl her, og den lidt runde spids snude. Støvlen her er ret nem at gå i, på grund af at hælen er så bred, og så har den bløde, fleksible såler her under forfoden. Der sidder elastik herude på ydersiden, som kan give sig efter anklens bredde, og så er der ellers lynlås på indersiden. Indvendig er den foret med skinfor hele vejen ned. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.